Hej alle sammen, og velkommen til endnu en episode af min Barcelona Carrier Mode. Så ja, jeg puttede en poll, måske lidt senere end det er min fejl, men jeg vil sige, hvem der er, jeg skulle købe. Var det Erling Haaland, Neymar eller Sergio Aguero? Og lige nu, ved du hvad, der er så mange, der vælger at køre med Neymar eller noget, den siger, så jeg vælger, ved du hvad. Siden der er ikke nogen, der bestemt, så vælger jeg at gå med Erling Haaland. Jeg er interesseret i at købe Haaland, så lad os se, kan vi godt få ham? Jeg kan ikke engang få mig. Jeg kunne godt få en frikøbsklaration, så det var sådan lidt tøj, at jeg brugte penge tilbage, og jeg gerne have lidt penge tilbage. Okay, hvis jeg er i til 150 millioner. Nej, 160 millioner. 215! Nej. Hvis jeg er til 180 millioner. Okay, det er perfekt. Jeg måske overbetale lidt mere, vil du have, hvorfor ikke? Lad os bytte herfra. Og så er det på tide. Og jeg vil gerne have til at være ungdomsland. Nej, det var bare sjovt. Lad os se her. Haaland kommer her. 5 år i kontrakt. Nej, nah, mate. Kan jeg give ham 6 år? Åh, det er en skam. Ingen frikøbsklausul. 391. Nope. Jeg nægter at give min frikøbsklausul. Hvorfor giver man den mulighed her? 125.000 og 1 million i løn. Okay, det er fint. Det er fint. Det kan jeg godt leve med. Men ikke det der 20 mål bonus ting. Hvis vi skal være med i løn, så er det fint. 180.000, det kan jeg godt leve med. Det er engangs. Okay, så vi har stadig jeg tror ikke, vi har råd til Neymar til den her sommervindue. Men det hjælper også, at han kun har 1 år tilbage til kontrakt. Vi kan måske få på en pre-contract. Så har vi stadig sådan cirka 60 millioner. Og lad os se herfra. Griezmann kommer til at være på bænken lige hurtigt. Og Haaland kommer til at være inde. Ja, han er en helt præcis angriber-type, så angriber med dig. Velkommen til klubben, Erling Haaland. Lad os se her. Bud på Frenkie de Jong fra Real Madrid. Nej, jeg nægter ikke, at I gør det der. Jeg nægter at sælge Frenkie de Jong til Real Madrid. Det nægter simpelthen at gøre. Startplads far for Griezmann. På grund af, vi har fået Haaland nu, jeg er mere villig til at sælge Griezmann nu, for ærligt. Så ja, lad os se her. Borgerlig ender over Haalands trøjenummer, når vi starter med første sæsonkamp. Jeg elsker, hvordan der engang... jeg havde virkelig der trænge hver anden dag, men det hjælper. Det er vi gået. Bud på Coutinho og for Pique. Real Madrid interesseret i Coutinho. Ja, nej, desværre. Jeg vil sætte Coutinho, men ikke til Real Madrid. Pique... jeg vil beholde ham. Jeg vil beholde ham for den her sæson. Jeg vil beholde Pique. Kun på grund af, at han er en Barcelona plus. Han kan lære lidt min guæ, så jeg kan godt vende mig til de andre. Okay, vi skal til at spille vores første La Liga-sæson. Se, for tilbud om leje for Ousmane Dembélé. Nej tak. Jeg afslår jeres lejetilbud for Ousmane Dembélé. Fordi jeg vil gerne give ham den her chance. Okay, jeg overskrev Fabinho med i centerbanken i stedet for Virgil van Dijk. Og Napoli en side i Coutinho. Okay, det er en spiller jeg gerne vil sælge til en klub jeg er accepteret til. Først vil jeg gerne tjekke, hvor meget jeg kan få for ham. Jeg vil først tilbyde ham 50 millioner. Hvis det er for lavt... Nej, hvis det er sådan, at det er accepteret så fint, så tager jeg de 50 millioner. For Coutinho. 44,4 plus... Okay.
Hvad siger I til 47 millioner? Hvis det ikke kan det, så er det fint, så accepterer de der 44 millioner. Okay, det accepterer 47 millioner. Jeg kunne måske godt få lidt mere for dem, men vil du være hellere lave spil sikker med den der, fordi hvem ved, hvornår jeg får en ny tilbud for Coutinho at sige, hey, og ikke er en af mine rivaler. Vores første kamp bliver mod Osasuna, okay. Coutinho er officielt blevet solgt. Okay, men her kommer så det, jeg gerne vil gøre først. Angriber Erling Haaland. Jeg vil gerne være med til at være nummer 12. Nummer 14, men så bytter jeg med Braithwaite, bare roligt. Selvom Braithwaite er en anden legende, jeg vil stadig have ham på nummer 9. Det skal være Erling Haaland, men Braithwaite kan være nummer 14. Sådan der. Og ja, jeg skal lige hurtigt putte noget taktik på Haaland lige hurtigt, fordi jeg rykker til en angriber. Ja, tænkte nok. Du kommer til at være. Lige frem, Haaland. Lige frem. Sådan der. Okay, så det betyder, at vi spiller vores første kamp her mod Osasuna. Og forhåbentlig kan vi godt få en sejr her. Det er 12. mod 10. pladsen. Først på brændskonferencen. Exit. Det er fint, hvordan kommer det. Vi må lære på sin fejl. Jeg tror på mit hold. Jeg tror på mit hold. Vi kan godt der. Har holdet det ved kræve til at vinde ligaen næste sæson. Med de her spillere kan vi vinde hvert år. Selvtid er nøglen. Med signing af Haaland, vi skal gøre det her. Og især fordi vi er et hold som Barcelona. Med Haaland. Jeg forventer Jens debut. Til det til at finde sig til rette. Han er en vigtig arkiv for holdet. Han er bogstaveligt talt uhyre vigtig for mig nu. Okay. Er I klar til at se den første kamp her mellem os mod Osuna, hvor de er Herrera, Vidal, Garcia, Adriana, Juan Cruz, Avila, Perez, Brasanac, Garcia, Caleri og Budimir. Lad os håbe, vi godt kan slå dem. Det bliver det hold, jeg kører med. Lad os håbe, vi godt kan slå dem. Okay, lad os begynde med vores første kamp her. Mellem FC Barcelona her mod Osasuna. Holland over til Leo Messi. Messi til Holland! Messi-Holland kombinationen. Oh boy, der har vi den. There we go, yes! Oh my god, jeg elsker den. Jeg håber virkelig, Holland joiner Barcelona i virkeligheden. Det håber jeg virkelig. Man ved aldrig, men Jesus Christ, godt lavet Messi. Finder Holland. Boom! Lige groen. Den første Barcelona-mål bliver Erling Haalands. Se, hold den. Godt lavet, Haaland. Messi! Messi! Det der, hvor brilliant, mand. Jesus Christ. Jeg overvejede, at vi skulle se Peter, men jeg tænkte, nej, den skyder selv med Messi. Og Haaland 3, og spilleren synes, at prøver at Messi der, sætter mig af. Så 1-2 berøring, 3, og så der lige uden for feltet. Jeg kunne godt have spillet til Peter, men jeg tænkte, nej, den skyder selv derfra med Messi. Oh my god, det er sådan en god beslutning, mand. Prøv at se der, finesserne. For op i krogen. Og hans første ligemål er i gang, så både Messi og Haaland scorede et mål hver. Godt taklet på skets, Haaland. Oh my god, det er, nej. Messi til Pedri, 3-0! Hvad sker der for det her? Jesus Christ! Nu er det Pedris tur, selvom det ikke er hans ansigt, det der, men det ligner ham lidt. Åh, det er godt lavet. Det er brilliant lavet, bare sådan det der. Messi vælger løb, tænker han score ind til det andet. Nej, jeg vælger at finde Pedri der. Og han skyder lige ved siden af. Og Pedri scorer hans første ligamål. Oh my god, og så Osasuna, hvad sker der for dem? Messi, godt fundet. Pedri. Messi. Over til Alba. Nej, den skal gå til... Fint. Busquets.
Hold on. Messi! Okay, jeg tror næsten, jeg bliver nødt til at sætte niveau op. Enten det, eller så er jeg bare... Udspiller bare Osasuna lige nu. Jeg ved ikke, hvad jeg gør her. Prøv at se der. Finder Messi der. Lige hjørnet igen. Og hans andet La Liga-mål i den her sæson kommer der, mand. Oha. Ved du hvad? Det er Haaland! Oh my god! Erling Haalands debut er bare sindssygt her. 5-0, og en, jeg tror, det er hans andet mål den her kamp. Ved du hvad? Skal jeg give ham den pause? Ja, ved du hvad? Hvorfor ikke? Vi har Real Madrid her i næste uge, så vi kan jo vel lige så godt. Det var spillet en god kamp, Messi. Både dig og Haaland lavede 2 mål hver. Det er fint. Griezmann! Åh, igen her er der godt taget. De Jong. Griezmann! Oh my god! Griezmann går egentlig ikke til Gerard Piqué. Piqué igen! Oh my god! Det er ren og skær destruktion herfra. Sådan der, Gerard Piqué får scoret hans mål. Rigtig godt lavet herfra. Rigtig godt lavet herfra. Prøv at se der. Griezmann. Brilliant indlæg. PK. Vi så den første omgang. Og så anden omgang. Hætter han den bare lige i hjørnet. Det er hans første ligamål den sæson. 6-0. Se kingstart. Ingen dum guldkort her. PK. Fint taklet. Fint taklet. Sådan der. Det var en tæt kamp den her. En komfortabel sejr. Det var noget af en kamp. Jeg forventede ikke, det ville gå så godt. Jesus Christ, man. Og vi har haft position. Vi har haft det hele den her kamp. Jeg skal et spørgsmål her. Hvor glad er du for din første sejr som Barcelona-træner? Dræne giver 100%, vi har mere at byde på. Der er stadig masser at gøre. Dræne giver 100%. Haaland scorede sit første i sin første kamp. Vi synes om, at det er en ruin debut. Vi har fundet vores talisman. Jeg vil ikke lægge noget pres på ham. Han kan tilbyde os med. Ved du hvad, jeg vil ikke lægge noget pres på knækken. Hvis han fortsætter med udviklingen, skal han nok huske vores fans i mange år i fremtiden. Og det sidste er, at vores bidrag til dagens sejr nok var De Jong er tilbage i krigshuset. Ja, Rusland, han spillede... Frankie de Jong spillede en brillant kamp. Jeg synes, det er ret... Den der skulle have været den der med... Lidt nede. Men det der... Han kunne godt gjort mere. Hvordan kan jeg være gået ned til 68? Er det fordi min løn til Messi er så høj, at nu er det bare sådan lidt... Lad mig lige tjekke her mine indstillinger. Er det noget, jeg har gjort forkert? Er det ikke på legendarisk? Det er på legendarisk! Det går ved, at jeg har bare haft en kamp, hvor jeg vinder 5-6-0, og så er der bare nogle andre kampe, hvor jeg har det svært. Men så finder vi ud af det her med Real Madrid. Athletic vil bare være interesseret i at lege i Rikki Pui. Nope. Og så er det mellem os mod Real Madrid. Bud på Sergio Busquets. Desværre Dortmund. Busquets er for vigtig for mig lige nu. Nå, lad os se her. Før på. Ja, jeg vil overveje det. Det er det eneste. Du er ikke bedre end Jordi Alba lige nu. Så er det nu, vi skal lige til at prøve til mødet. Lad os se her. Betyder indkøb af Haaland og Griezmann er fortsat Barcelona. Der er ikke plads til fejl. Jeg er ikke bange for at gøre min spil sur. Jeg står over nogle svære valg. Der er ikke plads til fejl.
fokusere mindre på modstanderen. Moralen hos Real Madrid er irrelevant i mine øjne. Og det sidste. Du har haft godt gang på ting i transfervinduet. I har solgt intet mindre end 4 spillere. Kan få en ny ansigt i klubben for... vi vil vinde fodboldkampe. Okay, så er det mellem os mod Real Madrid. El Clasico i Santiago Bernabeu. Hvor det sjovt, fordi i virkeligheden spiller de på lørdag. Jeg kommer til at lave en lille ændring på holdet. Og jeg vil gerne putte ind Ansu Fati i stedet for Ousmane Dembélé. Og lad mig lige tjekke, hvem har jeg på bænken? Har jeg ellers nogen? Jeg overvejer at starte Rudiger i den her kamp i stedet for Lenglet. Ja, ved du hvad det gør? Jeg starter med Rudiger i stedet for Lenglet. Jeg ved godt, det kommer til at være lidt underligt valg, men jeg tænker Lenglet i virkeligheden... Nej, forvejen spiller en rigtig god kamp. Jeg skal ikke tænke på hans virkelighed, jeg skal tænke på Kayamo, hvordan han er. Hvordan kan det være Busquets i så lav kampform? Sammen med Fati. Okay, fair nok. Men ja, Real Madrid har Courtois, Carvajal, Militao, Varane, Mendy, Casemiro, Modric, Cruz, Vasquez, Benzema, Hazard. Ingen Sergio Ramos overrasker nok. Og dommer ved Alvaro Arias Romero. Okay. Jeg synes, vi godt kan slå Real Madrid. Okay. Så der er El Clasico-tid mellem Real Madrid mod FC Barcelona her. Lenglet er fint presset. Måske skal jeg kigge efter nogle træninger. Hvem der er, der har træning, eller hvem der ikke har træning. Pedri. Oh boy. Okay, målspark. Alba. Pedri, De Jong. Messi. Messi, godt set. Dest. Holland! Hvad sker der for Real Madrid lige nu? Er det bare mig, der spiller sindssygt FIFA, eller er det bare... computer, der ikke gør det? Jeg ved ikke, hvad det er. Prøv at se der, Dest sprinter. Godt lavet. Hvorfor prøver han at blokere den i det område? Courtois har den jo der. Og det var hans tredje La Liga-mål efter 2 kampe. Hvorfor står han der? Jeg forstår det ikke. Det er det, jeg ikke kan forstå. Hvorfor laver CPU'en tænker, ved du hvad? Jeg må hellere stå midten foran mellem angriberen, nej, mellem målmanden og ham, der skyder, som i det korte hjørne. Hvis jeg skyder og scorer det korte hjørne, så er det målmandens fejl. Det er ikke din fejl, det er ikke dit job, der skal stå der og blokere. Det står for Hazard. Åh, det står bare ved. Han finder Ansu Fati. Hvad sker der for os lige nu? Ansu Fati starter scoren allerede. 11 minutter til scoren. Han er allerede skudt med Dembélé. Dest. Den de første 15 minutter. Nej, de første 11 minutter. Jesus Christ, Dest minder som om Dani Alves. Oh my god, Dest sprinter bare der. Ser Fati der. Huh. Og Fati og ingen chance for Courtois der. Og der er vi hans første La Liga mål den sæson. Nej, det kommer ikke til at være sådan en kamp her igen. Nej. Kontraindgreb her, Lindelof. Holland. Oh my god, Holland, han er bare lige... Oh my god, Holland er bare lige... Han har en 4P i deres spil. Og her var det mig, jeg tænkte, skal jeg give ham en 4 chance i fod? Nej, Jesus Christ, Holland sætter bare i Madrid's hold af. Rundt det der midt ved ham, den Holland sådan, nej, jeg tager mig lige af den. Jeg skal gå der, Militao, vil jeg sige, nej, men du må gerne have lov til at tage ham. 3-0 og hans 4. Liga mål. Oh my god. Det bliver en og en af dem her. Vasquez over på Jordi Alba her. Så er det igen her. Pedri. Pedri. Åh nej, det er en fejl for mig der.
Nej! Jeg fik bolden! Nej, det er godt her. Hvis det ikke var rødt. Åh, tak gud for det. Real Madrid får et strafspark der. Jeg fik bolden, men... Så synes jeg også, der skal være rødt kort der til Pique, men... Benzema kan bringe Real Madrid tilbage ind i kampen her. Og til stængen tager den! Det skal måske godt nå den. Åh, det tager lige Benzema af! Og Dest, blev lige lovligt for langt der. Mendy. Oh boy. Casemiro. Messi. Oh my god. Come on, Fati. Messi finder over til Holland. Tilbage til Leo Messi, skal du have 4-0? Og det gør det 4-0. Når man er en 1-1 situation med Messi, så er det jo næsten en garanti mål, mand. Og så er det 4-0. Jesus Christ. Jamen, du har fået chancer i hvert fald. De har bare ikke kunne tage det. Prøv at se der. Holland finder over til Messi. Brilliant lader Messi. Får lige lov til at tage det. To berøringer ud i hjørnet. Og bum. Og der er vi hans tredje La Liga-mål, og jeg tror nu er et godt tidspunkt, jeg vælger at skifte ud. Jeg skifter ikke Dest ud, men Pedri synes jeg har spillet nogle gode kamp, men jeg tror det er et godt tidspunkt at skifte ham ud med Riqui Puig. Det er fint, jeg godt putter over boksen til midtbanen. Og jeg tror det er det, jeg gør for nu, fordi at jeg vil gerne beholde resten af holdet for nu. Det synes jeg bare har spillet en alt for god kamp til at skifte ham ud. Og så Puig for de sidste 20 minutter. Presser her. Frenkie de Jong. Og få Karim Benzema. Det skulle ikke have gjort. Det var dumt lavet mig. Busquets. Det kan godt se at være det her. Hazard med bolden. Tart på bolden, Hazard. Erling Haaland. Jeg vidste, han var offside. Derfor vil jeg bare skyde den. Deres sidste indskiftning kommer her. Ude med Mendy og ind med Sergio Ramos. Vent, hvorfor startede du ikke med Ramos? Jeg troede, det havde solgt dig med en eller anden grund. Fati, hvor meget energi har du tilbage? Du har spillet en god kamp, men for at være ærlig, jeg tror, det betyder, at vi skifter ind i Antoine Griezmann. Bare så jeg også kan få lidt spillet her. Fati har spillet en god kamp, men Fati kom ud den unge talent og ind med Antoine Griezmann. Så han vælger at køre med Sergio Ramos på... Eller hvad? De kører med 3 i bagkæden nu. Boy, det var skidt af mig det der. Benzema! 4-1 nu. Jeg elsker, at han ikke engang henter bolden tilbage. Hvor mange mål det er hans første ligamål i den sæson? Nej. Sådan det. Men vi smadrer Real Madrid 4-1 på Santiago Bernabeu her. Og sådan der. Jeg synes det er ret underligt, Zidane. Hvorfor starter han ikke med Ramos? Men jeg brokker mig ikke over det. Jeg tager dem 4-1 sejr. Sådan med Madrid meget mere boldbesiddelse. Jeg kører efter sejren, men det går, at jeg skal prøve at køre mere boldbesiddelse. Okay. Erling Haaland blev en historie heldig i dag med 2 scoringer i dag. En imponerende hans første klassiko lavede 2 mål. Det er sindssygt for Haaland. Her gaming, I påfølgte Rivenen smertefuld nederlag i dag. Havde I forberedt jer noget anderledes på den her i dag? Eller kom bare lige vigtigt, I dag var en god dag. Hjemme ved med 3 mål, selvom I startede sløvt. Gjorde det der nervøs, at I fik skudt den første? Vi fik skudt den første leg. Vi lavede næsten alle målene i første leg.
Fokus på næste kamp. Okay, lad os se her. Jeg er ikke normalt typen, der lover på sig selv, men jeg er overbevist om, at vi kan gøre den forskel mod Real Madrid. Vent, det var os, der lige smadrede Real Madrid 4-1. Det var ikke den rigtige modstander for dig. Hey chef, jeg vil bare lige sige tak for, du gav mig chancen for at vise, hvad jeg kan. Jeg føler, jeg er ved at være klar til at spille regelmæssigt. Jeg håber, du vil have mig i overvejelserne til den næste opgave. 100%, du spillede. Og bare videre på dit spil, vi må se. Det er sejren, der gør mig glad. For den er det dårligt. Det er sejren, der gør mig glad. Jeg er glad for, at du spiller sådan der. Du spiller fremragende i aften. Men, udover det, nu er det nok også på tide, at jeg køber den backup højbak. Eller ikke backup, ham der kommer til at duellere med dig om den højbaksplads. Og det bliver ikke Bellerin. Og det er en, jeg selv har besluttet mig, og det bliver Emerson. Og det er kun brugende, at jeg tænker, ved du hvad, hvorfor ikke? Men jeg vil lige hurtigt tjekke, hvor meget har jeg tilbage i min transferbudget, jeg har. Ja, det er rigtigt, det er fordi Coutinho blev solgt, det er rigtigt. Det er mig, der lige var lidt, hvor kom det ekstra penge fra, men jeg tænkte, det er rigtigt, Coutinho blev solgt for hvad? Næsten 50 millioner. Så Emerson bliver det. Selvom jeg rigtig gerne vil være Bellerin, jeg synes bare, han er lidt for dyr. Fordi han er en vurdering lavere og 4 år yngre. Så jeg vil nok sige, at Emerson er det værd. Især fordi han har kun 1 år tilbage til kontrakt. Lad os se her. Hvad siger I til... Ved du hvad, jeg prøver det. Bare for sjovskyld. Hvad siger I til 20 millioner? Ja, nej. Fjern spiller for at bytte. Og jeg tilbyder dig... 25 millioner. Fint. Jeg kunne måske godt få den for 22,5 eller 23, men ved du hvad... Jeg tager lige 25 millioner. Han vil gerne være rotation perfekt, så har jeg ikke rigtig starter højbanken for nu i hvert fald. Og lad os se kontrakt. 5 år, hvis det godt kan lade os gøre. Hvis ikke, så er det også fint. Jeg vil gerne have 3 år. Jeg vil gerne have dig til 4 år. Ingen frikøbklausul, det passer mig perfekt. Og nu vil jeg sige, hvis jeg snakker om penge. Hvad siger jeg til 30 millioner? 30.000 og 300.000. Oh my god, han vil godt nok have meget løn lige nu. Det kan jeg vel godt. Det er fint, det kan jeg godt leve med. Og så har vi stadigvæk teknisk set penge måske til en ny superstjerne, måske en Neymar. Men hvad, rent faktisk, jeg vil lige tjekke, hvor mange. Er det rent faktisk ligesom i virkeligheden, hvor Neymar har... Kan man godt se, hvor mange år han har tilbage til en kontrakt? Hvordan kan man se, hvor mange år en spillerkontrakt har, man? Okay, men kan jeg umiddelbart ikke se spiller med et år tilbage til en kontrakt? Og lige nu er det også Atletico Madrid, der har... Og lad os se her, bud på Clement Lenglet. Jeg kunne godt være tempted til det der, men desværre vil jeg må afslå, fordi Lenglet har været en rigtig god centerback for mig. Så ved du hvad, jeg tror ikke, jeg gemmer episoden her. Jeg slutter episoden her. For det har været en ret lang episode. Og ja, ved du hvad, jeg slutter episoden her mod Sociedad. Og bud på PK igen. Nej. Desværre Inter. Inter er godt nok interesseret i både Lenglet og PK. Nej, det er ganske fordi, jeg spillede så godt her. Det er fint, det gør dig overleve med. Men ja, I må skrive i kommentarfeltet, hvem der I synes, jeg burde købe som min sidste sommersigning. Jeg har 104.649.000 tilbage. What? Skriv en kontrakt med 3 yngre spillere til år med potentiel.
Vi var på samme position. Okay. Det er fair nok. Økonomi er det lidt lige meget med. Skriv en kontrakt med spillere for at opnå betjent 125 millioner i løbet af en og i samme sæson. Den kan jeg ikke klare. Fordi så skal jeg sælge Griezmann og Dembélé, og det kan være. Men ja, I skriver i kommentarfeltet, hvad der I synes, jeg burde gøre. Men ja, jeg håber, I nyder det her video. Hvis I løber like, så subscribe til kanalen, og husk at trykke på den notifikationsklokke. Og jeg fortsætter en rigtig dag.